Interesserer du dig for erhvervsejendom, så er der god grund til at følge med lige her. Mit navn er Jakob Lefebvre, og jeg er stifter af erhvervsmægler Estate Concept. I dag befinder vi os ved Vesterbro Torv, hvor vi skal præsentere en erhvervsandel med restauranttilladelse på Gasværksvej. Synes du, det lyder interessant, så har jeg gode nyheder, for som altid vil jeg invitere med på en fremvisning af denne vej.